Hvor har du været henne? Hvor har du været syg af bekymring? Hele natten. Jeg har bare været ude og lave parters. Parters? Ja, du ved penge. Hvor har du dem fra? Jeg bare sige en knaller fra ham, der kan tjokke på din sko. Dan? Ja, bro. Han var ordentligt grim, da han jagtede mig. Giv mig de penge. Hvad laver du, mand? Jeg var lidt af noget bevåget. Ja. Sko også meget godt. Kunne ikke. Jeg var oppe at træne i går. Jeg tror sko også, jeg kylder smøgerne på grund af min træning også. Jo. Er det ikke ham idioten, der skal en knaller? Bare dreng, jeg er udskyld for min lillebrors opførsel. Jeg har penge for knaller. Fucking lille perker, hun solgte min kværn. Er du klar over, hvad der lå i den knaller, de dumme perker? Der lå fucking 50 kilo coke i styr, mand. Skaff de penge til vandet, så er du færdig. Kan du fatte det? Sorte svin, mand. Nabil, vi har en weekend til at få fat på de 50.000. Hvad i alverden har du forestillet dig? Lad bare rolig, bro. Jeg har en ordentlig syg god idé. Vi laver sgu da bare knæk. Og hvad i alverden er knæk? Ja, du ved. Vi sikker sgu da bare nogle ting for ham med det store hus. Og så sælger vi dem. Gør det her, bro. Giv mig hjernen. Hvad er det der, man? Ja, var det ikke det, du ville komme her? Tag det, man. Og der var lige mange ting, man. Er du med? Ja. Skynd dig at smide det. Hey, ting med dig. Ja, selvfølgelig. Hey, husk iPad'en. Ja. Åh, Mohammed, Rolex. Helt sikkert, mand. Nabil, kom og hjælp! Åh, mand. Kom nu, Nabil! Ja, jeg er på vej, mand. Kom nu, Nabil! Nabil, kom nu! Stød dig! Kom døren, mand! Åh, jeg knækker! Med alle pengene, er der okay? Jeg har lært min lærer, mand. Skulle gå det sted, ikke? Hey, kan I snakke, vi er to?
Men dreng, I skal ikke tage af, hvis jeg begynder at... Det er lige meget, om han smiler. Hold nu kæft med det lort, altså. Abenklor. Det er jeg lige meget... svæver, der var et Eon Waller. Det er lige meget, om han smiler, eller han griner, bare du ikke Eon. Ser. Eon, jeg kan godt se. Det er jo lige bare, hvad det fucking lorte, Eon. Lad os bare komme videre. Eon er faktisk Danmarks national. Tag Eon. For mig og Mitchell er helt sin klar. Så han skal lige optage et dokumentar om det røde her i Danmarks skove. Ej, hvor er det flot, hva'? Det er faktisk meget interessant. Vi har luret os ind på de røde ær, som I kan se. Ja, som I kan se, så er den meget farlig. Det er Danmarks nationaldyr. Ja, det er godt. Den er bevæbnet med både flyr og meget store fortænder. Hva? Og sådan en ting. Vi skal så ind og filme T og Mutti, mens de er klar. Hej drenge, hvad laver I? Vi skal lige få bukser. Fedt. Kameraet kører. Vi får... Ej, tænk for satan. Hold jer lige på jeres position. Fy for helvede. Ja, der var du lige stoneface. Jeg sværger, jeg havde det sygeste stoneface på. Ej, for satan. Prøv at der går også en grænse for...